once again. DJ Alligator is back. The hard way. Jamen, jeg hedder Søren, og her er Kasper, der allerede er ved at surre. Og Kasper er lærer i geografi, og vi har Jan, der er skolebetjent på Krebs skole, som lægger sommerhus til, blandt andet. Og så har vi Poul, som er fysiklærer, og som har lavet planeringen af det her. Og projektet går ud på, at vi 4 skolelærere, eller Jan, som ikke er skolelærer, men det føles næsten sådan, vi vil bygge en blide, for vi føler, at det er enormt vigtigt for ungerne, at de kan komme ud og lave sådan nogle projekter, hvor de virkelig kan lære at leve og lege historien på en anden måde, end man bare får ved kedelig undervisning. Og bliden i sig selv, den blev opfundet i Kina ca. 600 før Kristi, og altså i virkeligheden noget før både de store filosofer Tao og Konfutse, og det beviser jo bare, det beviser jo bare, at krig er en forudsætning for civilisation og ikke omvendt. Ja, men det, der så er sket nu, det er, at fundamentet til bliden er blevet lagt, og Kasper, han er lige ved at skrue. Det havde man selvfølgelig ikke på de gamle kineseres tid, hvor man bare brugte forskellige former for små stykker træ, men han er altså ved at skrue en trekantstruktur til nu. Og når vi så har gjort det, så skal vi arbejde videre, og vi skal lave løftearmen, men lad mig da lige sige, at bliden kommer til Europa i middelalderen og i renæssancen, hvor det er et våben, som er i stand til at ødelægge de største og stærkeste borgmure, ligesom senere hen kanonkugler, og at Genghis Khan, den store mongolske feltherre, brugte blider også til at kaste befængte fjender ind over sine modstanderes mure, og på den måde benytte en form for biologisk-kemisk krigsførelse. Kasper, fortæl lige, hvad du gør. Ej, hvor det lugter. Vi er ved Ej, jeg kan lugte. at åbne en dåse svensk surstrømming. Det skal foregå under vand. Det er da nok noget af det grimmeste. Den er under kontrol. Du har sæbe igen. Jo. Kan du ikke forklare seerne, hvad surstrømming egentlig er for noget? Ej, sig. Jamen, en surstrømming er en sild. En strømming, det hedder det, når det er en sild, der bliver fanget Og nord for Stockholm. Eller også er det en ø. Og det er så noget, der er gæret, og svenskerne elsker det. De skal normalt spises på varme kartofler og indendørs. Men det gør vi ikke her. Undskyld, nu bliver jeg nødt til at afbryde dig, Kasper, til interviewer, fordi nu er det jo svært for seerne ligesom at få bouqueten med på filmen, så hvis du kan forklare lidt om, hvordan det lugter, og hvorfor den lugt egentlig er fremkommet. Det er rådenskab. Og hvorfor er det lugter af Surstrømming rådenskab? er råden. Det er, jeg tror svenskerne kalder det for gæret eller modnet. Ja, Det her, det er rådenskab. Det er ondskab på dåse. men er det så ikke direkte sundhedsfarligt at spise, er der måske nogen af seerne, der vil spørge om? Jo, det er sundhedsfarligt. Du er så kylling. Jeg ved ikke, om de skal have sådan noget krydderfedt under, men det er der. Lad os prøve det. Vi får garanteret smadret noget af det. Ja. Jeg tror, den. Den står på skraldespanden. Så kommer en fedt på. Ikke for lidt. Jeg skal nok hente den, Jan. Så det bare. Så væk med jer. Det lugter som lidt som flæskesvær, gæret flæskesvær. Det har jeg aldrig lugtet til. Nej, det har jeg heller ikke, men sådan flæskesvær sådan lidt harsk, og så gange 10. Norge har jo en pendant til det her surstrømming, som hedder rakør. Den er bare så kun 1% så råden. Men der putter man netop sellerotten på. Så det tænker jeg. Altså for at formidle den lidt. Så. Hvad kommer man på? Altså, det er sådan noget kompræs, norsk kompræs. Ja. Nå, det ligner da trods alt en fiskeryg, det her. Jeg har så ikke fået fedt, siden jeg var barn, jeg har ikke. Jeg spiser det tit. Den bobler. Dejligt.
Må det ikke, er det lidt at skyde over og tage en hel runde om med det, eller hvad? Det skal jeg ikke have. Jeg skal kun have her. Yes. Det er sidste gang i mit liv, jeg prøver det. Et så det? Ja, mine øjne, de sviger faktisk lige på. Hvor laver det ikke bare nogle små dåser? Hvad med salt og peber? Det gider jeg ikke. Sammen bare med grabberne. Det er kun bøsserne, der gør det. Det er rigtig dårligt. Slap af, mand. Ja, vi er kommet dertil nu, at blidens fundament er færdigt. Det består af i hver side 4 trekanter. Trekant her, den hvide trekant og 2 trekanter her. En bund, der er et retangel og 2 trapetser. Og den regel, som Kasper står og arbejder med, skal selvfølgelig fungere som blidens svingerarm. Vi er tilbage med et nyt indslag nu. Vi har spist frokost i mellemtiden, vi har spist en svensk delikatesse, og vi har med meget hårdt arbejde sat modvægten på. Det er det, seerne kan se i den grønne arlakasse, og den store sten, det er som modvægten. Det har været et meget arbejdskrævende og meget intensivt arbejde, der har krævet mange mandskabskræfter, og det er et tydeligt tegn på, at Kina allerede flere hundrede år før Kristi har mestret denne disciplin. Og ja, vi kan godt gå over og kigge lidt tættere på arlakassen her. Der er boret 4 huller, der er sat snor igennem. Det her rør her, det ser umiddelbart spinkelt ud, men der er i virkeligheden et stålrør indeni, som er sat på med møtrikker og skiver, og vi regner med at komme til at kaste, ja, frygtelig langt. Vi vil nu demonstrere for seerne. Det kan være, det er en af Thomas første bog, så det er ikke helt ufarligt. Det er ikke helt ufarligt, det der sker nu. Og nu løsner vi modvægten, og der vil blive... Det er jo kun en prøve. Skal vi tage den en gang til lidt højere? Det var et faretroende svir. Skal vi tage den en gang til lidt højere med et bedre svirp? Ja, vi tager den med et bedre svirp. Det var det. Vi mærker, hvordan accelerationen er stærkest på lige til den første lodrette position, hvorefter den tager gradvist af. Og nu over til Kasper, der kan hvis du vil fortælle seerne, hvad det er, du er i gang med. Det er den pose, der holder vores kasteskyts, som skal udløses ude i spidsen af vores kastearm. Du kan også se, at det er en meget let konstruktion. Vi er nu på vej ned i haven, hvor vi skal afskyde vores hvide. Vi er infanterister. Vi er infanterister. Som betyder skørtesoldater. Man kan her tænke på det engelske ord infant. Og her der er den vej med de biler, som vi selvfølgelig ikke vil sikre med. Jeg synes, der er noget, vi må forsøge at ødelægge. Den er retning. Du skal slippe lige om lidt. Du må godt slippe nu. Okay, der er smæk på. Der er smæk på. Den start. Hvad knækket? Ja, men det burde jo ikke have nogen. Hvorfor virkede det der ikke? Vi må se på vores film, hvad der skete. Ja. Okay. Ja, men som I kan se, så har vi nu ændret konstruktionen, fordi mælkekassekonstruktionen ikke kunne bære modvægt, som er på 32 kilo. Og nu har vi i stedet for sænket vores modvægt. Vi har sat den på med ekstra
brædder, som er skruet fast med en stærk skruemaskine. Og så er de bundet fast med sømandsknop. Og hvis vi kigger over på Kasper nu, så kan vi se, at Kasper han er ved at klargøre skydeposen. Og er der lagt sten i, Kasper? Luk. Der bliver lagt en sten i nu. Ja, den her kommer til det. Det er eller ikke cirka. Once again, DJ Alligator is back. The hard way. Let the bass kick. Hey! Godmorgen. Vi er nu på anden dagen, og vi skal affyre vores blide 5 gange. Og som vi kan se, det er Kasper, der nu står og gør sikringsmekanismen klar. Så har vi for 3. gang ændret vores kontravægtprincip. Men vi har også ændret affyringsposen, og med det der opnåede vi faktisk i går større resultater end nogensinde før. Vi har kastet 8-10 meter, og det vil vi forbi nu. Once again, DJ Alligator is back. The hard way. Let the bass kick. Meter. Det er helt klart den gode danske rekord, vi har slået nu her. Det er der ingen tvivl om. Vi har kommet rigtig langt. Faktisk så langt, som vi forventede, har vi ikke? Jo. Det vil jeg da anslå. Det har været vores bedste skud indtil nu. Ja. Og jamen, vi er i færd nu med at lukke projektet. Vi har skudt 20 meter. Vi har arbejdet os frem til det bedste kontravægtsprincip, og fremover vil vi binde vægtene fast med kæder, og så er vi klar til at gå i krig. Once again, DJ Alligator is back. The hard way. Let the bass kick.